sådan der. Han var så lækker. Oh my god, jeg synes han er så fake. Han er fake. Han er så lækker. Han er helt fake. Lad os skål på ham så. I ved godt, jeg filmer jer. Don't care. Oh my god, det smager godt. Ja. Det smager godt. Og jeg har drukket sådan 5 øl nu. 10. Det skulle da vores det skulle da vores fest i ørste. Ja. Altså, bare fyr den af. Godt sagt. Det er stiv, mand. Stiv. Mener du stiv eller stiv? Stiv. Det er bare sådan en lille han ved godt, at hun filmer os. Ej, stop nu. Ja. Kom, skål igen. Ja, skål. Skål. Godt. Prøv shit, der er så meget tilbage. Jeg skal have en øl til. Hey, kan vi godt få pand af det her? Ej, det smager bedre med i klasse. Ja. Jeg kan bedre lide cider og priest end det her. Ej, det er whisky. Blandet med lidt cola. Det er lidt bitter. Det er bitter færd for mig. Jeg tror, jeg er stiv, mand.